75.000 danskere lider af en spiseforstyrrelse. Spiseforstyrrelser rammer helt almindelige mennesker i alle aldre og fra alle dele af samfundet. Og hvis man ikke sætter hurtigt ind, kan det udvikle sig til en alvorlig psykisk sygdom. Karina har anoreksi, og hun har sagt ja til, at vi må følge hende, mens hun kæmper mod en sygdom, som de færreste forstår. Jamen, jeg hedder Karina Christensen, og jeg er 27 år, og jeg lider af anoreksi. Lige nu ligger jeg på Holstebro sygehus på grund af min spiseforstyrrelse. Jeg har aldrig været så syg, som jeg er nu. Hvis jeg ikke får den hjælp, jeg har behov for, så dør jeg. Og det ved jeg. Min krop kan ikke blive med at holde til det her. Karina er akut indlagt på hospitalet, fordi hun er blevet så tynd, at hun er i overhængende livsfare. Hun er helt stoppet med at spise, og lægerne holder hende i live med væske, mens hun venter på at komme i specialbehandling for sin spiseforstyrrelse. Karina vejer kun 37 kilo. Jeg blev syg, da jeg var 11 år deromkring, hvor jeg begyndte at fokusere på, hvad det var, jeg indtog, og når jeg var sammen med andre, så skar jeg ned på maden. Og siden jeg var 11 år, så har jeg egentlig ikke haft en pause fra min spiseforstyrrelse. Den har været der hele tiden. Altså, den har fanget mig fra dag 1 af. Den fylder alt i mit liv. Der er ikke plads til andet. Det gik nok aldrig rigtig op for mig, at jeg som sådan havde brug for hjælp. Jeg tænkte ikke på, at det var det, jeg ville dø af. Men hvis jeg ikke havde kommet i behandling engang, så var jeg død af det. Altså, jeg har udviklet en ekstrem kropsbehåring. Senere begyndte jeg så også at tabe håret, og jeg fik væskeansamlinger i benene og maven. Indre skader med noget lever, og jeg har også haft hjerteproblemer. At stå op og tage et bad, altså det kunne mine ben ikke holde til. Og jeg har tabt alle mine negle. I det hele taget så jeg ganske forfærdeligt ud. Man har det her mål om at komme længere og længere ned i vægt. Blive tyndere at se på. Selvom jeg godt vidste, det var farligt for mig, for min krop, det jeg gjorde, så var det mere vigtigt for mig at være tynd. Det er jo skræmmende, synes jeg, at jeg har udsat min krop for så meget. Og på trods af, at jeg har kunne mærke alle de konsekvenser, det har fået, og stadig har, at jeg så ikke har stoppet før.